Halløjse folkens, og velkommen til Mr. Forcing's YouTube-kanal. Det er mig, som der er der Mr. Forcing, og whoop fucking whoop, vi spiller noget mere American Truck Simulator. Så er vi klar igen, og siden sidst, der var vi jo sådan set midt i en tur. Men fordi at spillet, det sådan har gennemgået en opdatering i mellemtiden, så har den simpelthen reset min ting, så den siger, at jeg har ikke nogen last på mig, og jeg holder lige nu i Tucson her. Så det er sådan lidt irriterende. Men der er ikke andet for, end vi bare må ind på landkortet, og så se, om vi kan finde nogle ruter. Det er også derfor, jeg sådan prøver lidt på at sørge for, at ruterne hører til hver sin episode, sådan så vi kan undgå det her. Men det er ikke altid, at det er lige til at få til at gå op. Okay, der er nogle små ture her. Altså, der er en fra, stort set fra Arizona til Arizona, altså den kunne vi da eventuelt starte på, og så tage resten her, for ligesom at få nogle mindre ture, fordi nu tog vi jo lidt halv lange sidste gang, eller to halv lange. Men skal vi ikke bare få gjort det, og så ende i syd Arizona, og så se, hvor vi kan komme hen derfra. Sådan der, det er bare rigtig lækker vejr, især når man sidder inde i en dejlig varm lastbil, og det er bare herre vådt udenfor. Men i hvert fald, der er ikke så meget andet for, end at bare give en gas. Og så håbe på, at vi kan få lavet nogle penge her ved at få kørt de her små ture. Fordi det er ligesom om, at det er primært de lange ture, som der giver noget godt. Hvorfor? Nå, det er fordi, du skal lige over. Ja, det kan jeg godt se. Det er da også uheldigt. Men i hvert fald, vi skal ned og have hentet de her ting. Jeg tror, det var husholdningsartikler. Så derfra, så er det ellers bare sydpå. Og så ser vi ellers, hvad der er tilbud der. Så er vi sådan set fremme, og det er lækkert, så nu får vi at se, hvad der sker her. Hvor vi har vores last henne, og hvad de har, fordi det kan jo være, at jeg kommer for sent. Men det ser da også ud til, det er, at jeg er kommet for sent, så vi tager simpelthen nordøst på i stedet for. Den her anden ting, den var simpelthen taget, og den giver desværre kun 1800, den her. Men det er så en vigtig levering, så det er vel okay. Men i hvert fald, så kommer vi op til Phoenix igen, så det er vel okay, og så tage den lidt derfra, og så håbe på, at der er noget lækkert derfra. Men i hvert fald, allerførste mission, det er simpelthen at få fat på vores gods her. Bum, så er der nær, og så har vi simpelthen lasten på, og den mener, det tager en 3 timer at køre den der lille tur. Så det er vel også fint nok. Vi skal sådan set sove om 6 timer. Så det er jo okay, og den her, den har altså også 6 timer tilbage på sig. Så ja, okay, så det er en vigtig levering, så det må, vi må helst ikke køre sådan forkert eller galt eller noget. Så vi tager det bare stille og roligt, og så bruger, altså simpelthen lad være med at gas op og tage smart genveje og sådan noget. Vi kører bare stille og roligt, prøver at se, om vi kan følge færdselsreglerne så godt som vi nu kan. Og så ser vi, om vi kan få leveret, sådan så vi kan få fremragende levering. Sådan der, så er vi sådan set godt på vej op motorvejen til Phoenix, og den mener altså, at der går 2,5 timer, så det er sgu lidt af en kort tur her. Så jeg tænker lidt, hvis det er sådan, at vi i Phoenix kan finde sådan en mellemtur, mellemlangtur, så vil det jo nok gå lige op, og så har vi sådan nok til, at alle ture, de sådan kan blive færdiggjort inden for episoderne, sådan så vi ikke sådan slutter midt i en tur, for så at den bare automatisk fjerner den, fordi der kommer en opdatering, fordi de opdaterer sådan løbende i det her spil her. Men anyways, vi er på motorvej nu, og nu giver vi den bare gas. Sådan der, jeg kan se, at vi skal stort set bare af motorvejen, så skal vi lige køre et lille stykke, og derefter, så skal vi sådan set bare få afleveret lasten. Så det var sådan lidt en dejlig hurtig tur med en masse motorvej, som vi så godt kan lide. Og ja, så at man ikke sådan skal igennem det helt store by, det er altså også rimelig lækkert. Fordi der er det, at
som jeg snakkede om før, altså bykørsel, det tager bare det længere tid på grund af andre trafikanter, der er der, og røde lys og alle sådan nogle ting der. Så det er rart nok, at jeg bare lige skal til venstre her, så er det stort set bare lige ud. Nu mangler jeg bare, at det her røde lys, det lige tager sig sammen, og så lyser grøn i stedet for, sådan så vi kan give den gas. Ej, så fik jeg lige en bøde, ligesom at jeg bare lige gassede op her. Ej, men det æder med. Men jeg skal virkelig holde øje med min spejl, med hvor der er politibetjenter henne. Ej, hvor irriterende. Og så kommer der selvfølgelig et rødt lys mere også. Det er simpelthen... Og det var mig, der troede, det bare lige var lige ud, men... Nej, sådan var det jo selvfølgelig ikke. Sådan der, vi er fremme ved Hoots supermarked her. Og lad os se her, det er selvgods, vi skal ind til. Fedt. Det må så være her, og så lige til venstre, ja. Og så er det simpelthen bare at følge vejen, tror jeg. For at komme derhen. Ej, nej. For at være skyld i en ulykke. Ej, nej. Hvordan ser det? Åh, 0%, det var godt. Puha. Nå, i hvert fald her, og så ind her må det være. Jeps. Lad os prøve at se. Hvis vi får drejet rundt her. Jeps. Og... velkommen til, så er vi i det rigtig dejlige, smalle firma her. Det er altså ikke særlig fedt, men vi skal i hvert fald derind og holde. Så den vil jeg lige kæmpe med, tror jeg. Sådan der, det gik sgu da meget smertefrit indtaget. Jeg måtte lige rette op et par gange, men sådan er det jo nu en gang. Men i hvert fald fremragende levering. Super duper. Ikke så mange penge, ikke så meget XP, men det var altså også lidt af en kort tur. Så måske vi skal overveje lidt og tage nogle lidt længere ture her de næste par episoder. Men i hvert fald, vi må hellere komme hen og få sovn lidt. Det kan jeg se, det kan vi gøre her. Så der tror jeg lige, jeg vil køre hen og få en hurtig en på øjet. Og så er det ellers bare at se, om vi kan finde en ny tur, vi kan give den gas med. Så er vi ved det her, de kalder et stopping center. Og det er jo fedt nok, der kan man både få restaurant, og man ikke også man kan få en bitte kold øl, hvis det er det, man har lyst til. Men i hvert fald, jeg skal ind og sove, og det håber jeg lidt på, at jeg kan få lov til at gøre, hvis jeg holder lige her. Det kunne jeg nemlig. Super. Sådan der. Og enter. Og så får vi en lille ind på øjet. Se, så står vi op klokken... skidt om morgenen her, det er ikke så godt. Men i hvert fald, der er ikke andet for end at tænde troppen. Og så er det ellers bare ud på vejen igen. Okay, vi er her i Phoenix. Lad os prøve at se, hvad vi har. Vi har en lille tur der. Har en mindre tur der. Så har vi godt nok noget her også. Til Camp Verde. Den giver godt nok kun 2500. Så det er sådan lidt... Næh. Men lad os lige prøve at sætte den efter pris per kilometer i stedet for. Det kunne godt være, det var en god idé, og det ser ud til, at det er sådan den sidste, okay? Men hvis jeg ikke tager meget fejl, så er det meget sådan de lange ture, det her. Det er i hvert fald, man kan i hvert fald se, at kilometerprisen den bliver bare lavere og lavere, ligesom man kommer op af. Men distancen, den kommer altså også bare længere og længere frem. Prøv at se her, der er noget Sierra Vista der. Ja. Så har vi Yuma her. $18 per kilometer. Det er måske ikke helt dumt. Ved I hvad? Den tror jeg, vi tager. Okay, det ser ud til, at vi skal ud og køre en 8 minutters tid, fordi der er altså 5 mil hen til den her last her, som vi skal have grabbet. Og ja, så vidt jeg kan se, så burde det jo være lige rundt om hjørnet, sådan lige, der skal ikke drejes ret meget eller noget, for ligesom at få hentet det. Jeg kan se, at jeg skal til højre derhen, men det er vel også fordi, man ikke kan andet end til højre, tror jeg. Men nu må vi se, om vi lige kan komme derhen, uden at blive taget af polepaderne her, fordi vi har sådan set ikke råd til alle de bøder her, jeg ligger og pådrager mig. Det der med at ligge 25, som den gerne vil have, jeg gør nu for eksempel, det er ikke særlig fedt. Men heldigvis, så var det ikke så langt væk, som I kan se her, skal jeg bare lige til højre, og så følge en lidt mærkelig vej. Så er det ellers bare derfra, og så er det ellers bare videre i Arizona. Så er vi fremme. Nu er jeg lidt spændt på, hvor vi skal hente svineriet henne, havde jeg sagt. Der, bum.
Tjen på eget firma. Det er nemlig rigtigt. Og så den der Yuma der, ja. Hvis jeg tager jobbet, hvad siger vi så? Så siger vi, den holder lige heromme på den anden side. Så lad os prøve at se, om vi kan finde ud af det. Så jeg tror nemlig, den holder lige med traileren lige sådan, til jeg bare lige kan bakke ind til den. Det gør den nemlig også. Sådan der. Og så er det ellers bare at bakke. Men ja, men ellers, altså, nu fik jeg jo en ny lastbil her i sidste episode, og jeg må sige, at jeg er godt nok glad for den, men jeg må altså også godt sige, at jeg glæder mig altså lidt til at få skidtet og opgraderet, i hvert fald med noget højere motor og alt muligt, fordi ja, det er jo stadigvæk i den lave ende af billige trucks, vi ligger og kører rundt i lige nu. Så den der T, og så bliver den lige, så bliver benene lige lettet her, og så er vi ellers bare på vejen igen. Og det er så en 4 timers tur, så det vil sige, at den er faktisk næsten dobbelt så lang som det er vores forrige tur. Så det kommer vel til at passe okay. Og så slutter vi også sådan lige i kanten mellem Arizona og Californien, tror jeg det er. Og så er vi måske klar på en lang tur i næste episode. Det synes jeg i hvert fald lyder som en rigtig god idé. Sådan der, nu bliver det spændende, om vi overhovedet kan få lov til at komme ud her. Altså vi kan jo lave en lille snyder. Fordi der er jo ikke rigtig noget... Så stopper de, gør de ikke? Jo. Sådan der. Vi fik os lige bøvlet igennem. Og så tror jeg ellers bare, at vi skal op på noget motorvej herhen, som vi næsten lige har kørt over. Så det var sådan set fedt nok. Og så må vi jo håbe på, at motorvejen den fører direkte her fra Phoenix af og så til Yuma. Jeg håber i hvert fald på det. Så skal vi lige rundt med svin her. Og så er der der. Boom. Og så er det ellers bare at gasse op her. Og det ser ikke ud til, at der kommer noget sådan rigtigt, vi skal flette med. Så vi drejer bare stille og roligt ud. Bummelum. Og så kører vi ellers bare derudad. Okay, vi er virkelig kommet på nogle lidt irriterende veje her, fordi det er sådan, det er ikke noget motorvej, der er altså modkørende til trafik, og så er det de her skarpe sving her, det er virkelig irriterende. Men heldigvis lidt længere frem, der kommer der altså noget motorvej igen, fordi vi kom stort set lige ned på noget motorvej, og så gik det ligesom, så kom vi ligesom af den lige med det samme, og ja, og nu er vi så her, hvor vi så skal ned på en anden motorvej. Så ja, nu må vi i hvert fald se, vi har cirka 2 timer og 40 minutter, før vi forventede at være fremme, så det er sådan set fedt nok. Så nu holder vi bare pedalen i bund, og så ligger vi og kører her, det er simpelthen kl. 9 om aftenen, så vi skulle gerne være fremme ved en halv 12 stykker, så det er fedt nok, men i hvert fald, lad os give den noget gas. Imens at jeg sidder her og giver noget gas, og der er motorvej, så kan jeg se, at der er rigtig mange, der har skrevet, at jeg skal prøve at opdatere mit software i rattet. Og jeg ved ikke, om jeg talte højt nok, eller hvad jeg gjorde, fordi jeg mener da så sandelig, at jeg fik sagt, at jeg har prøvet at installere det allernyeste Logitech G, eller Logitech Gaming Software hedder det. Og det er stadigvæk, den kan ikke finde ud af det, så det er lidt, det er lidt mærkeligt. Så jeg håber lidt på, at der kan være, der kommer en ny opdatering fra gaming software, der måske gør, at det kan fungere igen, fordi lige nu, der kan jeg ikke, jeg kan ikke keybind noget som helst på rattet. Det eneste, jeg stort set kan, det er at få den til at registrere, når jeg drejer, når jeg siger gas og når jeg siger brems, så det er sådan lidt irriterende. Dog så har jeg ikke prøvet det der med at slette min profil endnu, og jeg afventer lidt med det, fordi jeg vil sgu gerne undgå det, for at være helt ærlig. Og nu er jeg også begyndt sådan lidt at vende mig til, at jeg skal op på tastaturet, hver gang jeg blinker og alle sådan nogle ting der. Ja, og sætte langt lys på også for den sags skyld. Så stille og roligt, vi tager det lige som det kommer, og så ser om der ikke er en anden løsning, end frem for at skulle prøve at slette og lave en ny. Så ser det ud til, at vi skal til at dreje fra her ved Yuma. Og det var indtaget en lækker nok rute. Dog så var jeg lidt træt i de der sving og bakker der, men heldigvis så den her lastbil her, den er altså ikke helt skrald op af de der bjerge der. Så det er sådan set lækker nok. Det der sådan er lidt skrald, det er mine medbilister. De er godt nok
Det er holdt op. Men anyways, vi skal lige følge vejen her stille og roligt. Hun kører 35, så det kommer til at tage lidt tid. Men så skal vi stort set ned midt i byen, og det er sådan lidt irriterende. Jeg ved ikke engang, hvad det er, vi kører med. Vi kører med silica. Jeg ved ikke, om det skal være sådan et fancy ord for silikone, eller hvad det er. Men hvad de skal bruge det til midt i byen, det er lidt... Hvad er det? Så skal vi lige til venstre her. Jeg fik lige en bøde for at gasse op, hvor jeg kun må køre 33 eller 35 eller 25. Jeg tror, jeg kørte nummer 30 eller et eller andet. Både på dem, der de holder tilbage, det gør de. Boom. Og så ser det ud til, at vi skal til højre, stort set lige med det samme. Det må være lige her så. Og så skal vi endnu en gang til venstre her for enden af den her vej. Ej, det er virkelig også kringlet sted at lægge sin virksomhed. Men ja, sådan er det vel. Altså, det er jo ikke lastbilen, der skal bestemme, hvor tingene skal afleveres jo. Og kunden, han betaler jo bare for at få det gjort. Så kan han sådan set være ligeglad med, om han ligger sig på en øde ø, eller hvad han gør. Men anyways, den er rød. Den er stadig rød. Den bliver, men sandt den ved med at blive rød. Der bliver den grøn. Så kører vi her. Til venstre. Og så er det umiddelbart til højre lige bagefter. Og det er heldigt, der ikke er nogen, fordi så kan vi lige tage sådan et lidt grov sving her. For simpelthen at få hele lasten med, uden at ødelægge noget. Lad os prøve at se her. Bum. Hvor vil den gerne have den henne? De vil gerne have den derop. Og der, det er sikkert. Og det er okay, ved du hvad, vi tager bare den der. Det er bare helt fint. Og så skal vi lige have fundet ud af, hvor hulen det er henne. Altså, det er omme på den anden side, eller hvad? Ser det ud til. Og skal vi bakke den ind der, eller hvad? Ja, det ser det ud til. Nej, der kan vi jo ikke komme rundt der. Nå, ja, men altså, den siger, at vi kan trykke på enter, hvis der. Det var så også lidt uheldigt, så jeg tror bare, vi trykker på enter. Nå, det kunne jeg så ikke. Så det vil sige, at vi er tvunget til at skulle... Ja, okay. Rip. Bum, der kom den der enter-knap der. Så det var rart nok, fordi det gik sgu ikke lige så godt. Så rutineret er jeg dog ikke endnu. Men i hvert fald, vi fik en lille smule XP. Fik lidt penge, men det var ikke sådan... Ligger vi de to job, jeg lige har kørt sammen, så fik vi altså ikke det helt vilde. Men så fik vi nogle af de her korte ture, som der var en del af jer, som gerne ville se, at jeg tog. Men i hvert fald, jeg synes, vi har taget nogle sådan mellemlange og korte ture her på det sidste, så jeg tror, at næste episode, der vil vi tage en rigtig lang en af slagsen. Bum. Men nu når jeg siger næste gang, så tror jeg, at jeg vil runde den her episode af, og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du så med. Husk nu, hvis det er sådan, du kunne lide videoen, så giv den lige et like. Hvis det er sådan, du ikke kan lide den, så giv den lige et dislike. Men vil du så ikke også godt være sød og skrive ned i kommentarerne, hvorfor du disliker, fordi så har jeg nemlig en chance for at gøre noget ved det, og så kan vi alle sammen leve lykkeligt til vores dages ende. Jeg vil i hvert fald sige tusind tak, fordi du så med. Indtil næste gang, folkens. Hej hej!